Jeg støtter Greenpeace, fordi så længe der er kræfter, der arbejder imod økonomiske interesser kun i den her verden, så må der være nogen, der arbejder imod. Jeg støtter Greenpeace ikke bare for min egen skyld, men også for mine børns skyld og for fremtidige og kommende generationers skyld. Nordpolen og Arktis er et anliggende for os alle sammen, og det gælder om at beskytte det område, fordi det rummer så utrolig mange værdier, som vil komme i meget, meget stor fare, hvis vi ikke gør noget i dag. Jeg støtter Save the Arctic, fordi vi alle sammen har brug for at bevare Arktis. Vi har brug for, at temperaturen ikke stiger, og vi har brug for at passe på det dyreliv og hele det univers, som findes deroppe. Det handler om vores allesammens verden. Jeg støtter totalfredningen af det arktiske område, på samme måde som man har totalfredet Antarktis. I det jeg finder det nærmest uforståeligt, at man i en tid, hvor man trapper ned fra fossile brændstoffer, fordi de er ved at ødelægge vores klode, så påtænker man at begynde at udvinde dem fra det absolut mest sårbare sted på kloden, som vi overhovedet har. Jeg støtter Greenpeaces Arctic-kampagne, fordi jeg har børn, og jeg vil rigtig gerne støtte, at verdens børn har et uberørt sted, hvor de kan komme hen, når de bliver voksne. Det mangler vi. Save the Arctic.